Det vi skal finde ud af nu, det er hvad 25 af 200 kroner er, og det hvad det er i procent. Metoden til det her, det er, at vi starter med at skrive de 25 og de 200 op som en ligning, så vi skriver 25 er lige med 200. Det vi vil finde ud af nu, det er hvor mange kroner vi bruger per 100 kroner, fordi at procent det betyder per 100. Derfor tager vi de 200 her, og så dividerer vi med 2. Det gør vi her. Når vi dividerer med 2 på den ene side, så skal vi også dividere med 2 på den anden side. Det vi skriver 25 divideret med 2. Og herefter så tager vi bare regnet ud. 25 divideret med 2, det er 12,5. 200 divideret med 2, det er 100. Og det vil altså sige, at vi har fundet en procentsats, der hedder 12,5. Og det kan vi så skrive heroppe. Og det må så være facit.